Hej og velkommen til en episode. I dag står den på Mario Kart, og nu er det min tur til at spille det sidste gang. Og der er vist en vis rigtig grim dummernik, som er derude på at irritere mig. Nå. Men nu tager jeg handen lige, så han kan filme. Så er vi tilbage! Det ved jeg da heller ikke. Lægger du bare den her video helt ud? Jo, det tror jeg, der vis, at en vis irriterende Sean ikke. Yep, perfect. Den her vej, der er lige der ingen andre. Ja! 5. Okay, det var ret. Har overdrevet, men nu har jeg 5. Dorten Morten. Thank you.
og hun gør det King. Ja. Nu får vi se, hvem der vinder. Det endelige opgør. Du, du, du. Okay, vi er et citron. Ej. Vi var den, der fik flest, men vi tabte ikke i væk. Det var jo rigtig, rigtig ærligt. Husk at... subscribe og like. Og tryk på den der klokke. Som for ellers abonnerer man noget kæld. Simon.